Måling af batteri, en elopgave. I denne opgave vil vi fremstille forsøg med tilhørende analyse af data om handlende spændingsfald over batteri i henhold til variable belastninger. Først vil der fremkomme en forsøgsbeskrivelse af forsøgsopstillingen samt en forklaring af den forventede data. Herefter en gennemgang af den fundne data og en behandling af denne. Som afslutning vil der være en kort konklusion på opgaven. Formålet med forsøget er at opstille et forsøg, der kan påvise, hvorledes spændingen i et almindeligt 1,5 volts batteri opfører sig under forskellige belastningsforhold. Vi vil også forsøge at kunne dokumentere, at spændingen over batteriet kan fremstilles som en ret ligning. Vi vil også undersøge sammenhængen mellem batteriets indre modstand og en øget belastning. Forsøget er opstillet sådan, at der sidder et batteri, hvor der er påmonteret et voltmeter. Videre i systemet er der et amperemeter, så vi kan måle strømmen, og derefter er der påmonteret en skydemodstand på 50 ohm, så vi kan måle belastningen på selve systemet og derfra indsamle data. Her kan vi se et billede af den opstilling, vi havde under forsøget. På selve billedet kan vi se vores batteri, som ligger hernede, vores voltmeter, vores skydemodstand på 50 ohm og derefter vores amperemeter. Denne opstilling gør, at vi kan udføre det forsøg, som vi har oplagt lige før. Hvad forventer vi at få ud af opstillingen? Det forventes, at vi ved at justere belastningen ved hjælp af skydemodstanden vil kunne være i stand til at observere en spænding over batteriet. Vi regner med, at spændingen vil falde lineært i forhold til belastningen. Dog forventes det førnævnte at nå til et ophold ved et vist punkt, hvorfra vi forventer, at spændingen falder drastisk i forhold til belastningen. Det vil sige, at den ikke falder lineært mere. Det drastiske led i spændingen forventes også at forekomme grundet måden på, hvordan et batteri fungerer. Hvis batteriet overbelastes, vil det ikke være i stand til at opretholde spændingen hen over suppen, som er inde i batteriet. Det forekommer, da den kemiske blanding inde i batteriet ikke er i stand til at producere nok frie elektroner. Når batteriet begynder at ramme dette punkt, vil det være muligt at betegne det som værende afladet. Det opnåede data for vores forsøg. Efter at have udført forsøget i henhold til førnævnte forsøgsbeskrivelse, har det været muligt at opnå følgende data. På denne side har vi vores ampere, og på denne side har vi vores volt. Vi kan se på vores data, at batteriet bliver afladet lineært i forhold til det, vi gerne vil opnå. Ud fra de opnåede data, vi har fremstillet, har vi fået følgende graf. Grundet diverse fejlkilder undervejs i forsøgets udførsel, er det ikke en særlig lineær funktion, dog indsætter vi en tendenskurve for at kunne se hældningskoefficienten er lige med R indre. R indre kan også beregnes som R er lige med E minus U divideret med I. Et beregningseksempel kan være med følgende data. E er lige med 1,512 volt, U er lige med 1,37 volt, og I er lige med 0,347 ampere. Derefter får vi en R-indre værdi på 0,409 ohm. Til slut på vores forsøgsrapport vil vi gerne konkludere følgende. Ud fra den opnåede data og behandling af denne, kan vi konkludere, at den indre modstand vil falde løbende i sammenhæng med øget belastning. Dog kan man se fra den opstillede graf, at det ikke ved egne målinger har opnået en ret linje, som vi ellers havde forventet. Vi forventer, at dette skyldes upræcise målinger, samt håndtering af udstyr og en kortslutning af batteriet undervejs. Det har dog stadig været muligt at skabe en tendenslinje, som måske er i bedre sammenhæng med de forventede resultater. Vi kan ud fra dataen konkludere, at modstanden vil ændre sig i sammenhæng med spændingen.